Hej, jeg hedder Dan, og jeg har valgt at sige mit job op for at forfølge min drøm. Så det her, det er faktisk min allerførste sådan rigtige arbejdsdag som selvstændig. De fleste synes, jeg er modig, fordi jeg tør at sige nej tak til bagateller som fast løn, daglige rutiner. Men sandheden er faktisk, at jeg er bange for at stå stille. Jeg er selvfølgelig også bange for, om jeg kan betale husleje om et år, eller om Mazdaen holder ned om et halvt år. Men jeg vil være endnu mere bange for, at jeg vil sidde om 10 år og være fuldstændig udbrændt på et jobcenter, eller at jeg om 5 år vil lave præcis det samme, som jeg altid har gjort, bare fordi jeg ikke vil ture og forny mig selv. Min drøm, det er at hjælpe ledere og specielt medarbejdere med at få bedre idéer, end dem de får i dag. Fordi jeg oplever rigtig mange virksomheder, der bare gør, som de altid har gjort, fordi de ikke ved, hvordan de skal forny sig selv. Så jeg vil i hvert fald gøre mit til, at 2017 det bliver et år i udvikling, både for mig selv, men måske også for jer. Og så håber jeg, at du har lyst til at følge med her, fordi jeg vil løbende poste artikler om, hvordan vi alle sammen kan blive bedre til at tænke ud af boksen. Og så håber jeg, at du vil gøre mig en personlig tjeneste og dele den her video, så at jeg kan få en rigtig god første arbejdsdag. Tak.